Hej, det er Dorte Valbom. Jeg vil lige have lov til at starte med at sige goddag og sige tusind tak for en fantastisk fødselsdagsgave, jeg har fået her. Jeg er jo fødselsdag i januar, det gør jeg også et stort nummer ud af, fordi jeg er faktisk stadigvæk som et lille barn på den konto, og jeg kan godt lide at blive fejret. Men jeg vil også rigtig gerne sige tak til Lotte, der har lavet den her bluse, og hun er jo fantastisk til at tegne, kan I se. Det vil jeg gerne skrive lidt mere om i den her mail, jeg sender til jer alle sammen. Men udover det, så vil jeg sige tak til alle andre, som har skrevet en dejlig fødselsdagshilsen til mig på Facebook. Og jeg synes, det er imponerende, og det er fedt, at I gør noget, og I viser, hvad det er, I laver og alt muligt andet. Og så bliv endelig ved med det. Bliv ved med at skrive på Facebook og gå ind, og jeg skal nok dele det løbende, så vi alle sammen får noget god reklame ud af det. Så det vil jeg meget, meget gerne gøre. Så tak for det. Denne her måneds tema, det skal simpelthen omfatte, hvordan I bruger jeres hjerne. Fordi jeg bliver så overrasket over igennem alle årene, at hvor fantastisk og helt unik, og jeg dagligt og løbende hele tiden ser nye produkter, hvad I hver især laver af skønne, helt unikke ting. Og tænker, hvor fanden har I fået den der fantasi fra, og fundet ud af, hvor gode I er, og alt muligt andet. Og den kunne jeg faktisk godt tænke mig, at den her gode kreative evne, at den blev brugt endnu mere i forhold til, når I laver også forretning. Men det der også er, jeg har lagt mærke til igennem rigtig, rigtig mange år, det er, at rigtig mange af jer, at når der er juleferie, og når der er sommerferie, og når der er helligdags arrangementer om pinsen og alt muligt andet, så er det som om, så er hjernen slået fra. Og jeg er ked af at sige, det er som om, at så er det som om, så har jeres hjerne helle for at udvikle og fokusere på jeres egen kreative forretning. Og det er jo lige nøjagtigt på det tidspunkt, som hvor jeres hjerne arbejder allerbedst. Fordi der er I nogle afslappede forhold, der er I en masse familierelationer og vennerrelationer, og nogle sjove arrangementer og gode oplevelser. Og det, der er det fede ved, og det er, hvis I begynder at bruge hjernen helt optimalt, og faktisk struktureret, hvordan I bruger hjernen dagligt i alle de her timer, I vågner, og faktisk også om natten, så bliver den her måde at drive jeres egen kreative forretning bestemt ikke et knokleri, men det bliver sjovere og festligere, fordi så begynder I at bruge den intuition, der skal komme ned, til egentlig at tage de beslutninger, og tage handling og action på det, som I skal gøre. Og det, der er pointen i det, det er simpelthen, hvordan I også kan bruge guldæggene til at beslutte, eller tage nogle, vide, at I skal tage nogle beslutninger, og så mens det så er ferier, og dans som juletræ, eller pinsefrokost, eller hvad det er, I skal til, at så er det faktisk der underbevidstheden arbejder for dig. Og det er det, jeg gerne vil have, I skal gøre. Og det er det, vi skal igennem de her par videoer, der er i dag til det her klubtema. Det tager jeg det ved jeg ikke, sådan 8-10 minutter at høre de her videoer, jeg laver. Men udover det, så det art, jeg laver til dig, det er simpelthen også, det tager dig måske et kvarter, en halv time lige at kigge på. Og jeg vil anbefale at investere den tid, der skal til. Fordi det sparer dig bare endnu mere energi på ikke at skulle knokle og presse og forcere tingene igennem og sådan noget. Så det bliver en leg, og det er altså, du for helvede kunstner, du er kreativ. Brug nu de evner, du har i den sammenhæng også, til hvordan den her forretning skal være for dig, så du faktisk også får noget økonomi ud af det. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne give dig nogle gode øvelser til i dag. Så kig med på næste video. Hej.